café, så går vi her ved Hejrebakken, som faktisk er det er faktisk Hareskoven, går i her. Og så kan man se det Søndersø herude på den anden side af Ballerupvejen. Og vi har taget en dejlig tur ud i skoven. Og så går der andre mennesker rundt og filmer sig selv. Som de fleste mennesker, de kan godt lide. Og til selfies og sådan noget. Og kigge i deres telefon, i stedet for at kigge ude i naturen, når de er i skoven. Så ser de slet ikke, hvor de er henne. I stedet for at se den dejlige natur og de dejlige træer. Så det var bare lige en forårshilsen herfra. Og så er der nogen, der har fået corona lige ved siden af mig også. De er nok blevet vaccineret, så de får det meget værre. Nå, det var en forårshilsen her op fra Hejrebakken. Hej hej!